Hej venner, velkommen tilbage til min kanal. Jeg har valgt tre rygøvelser ud til jer. Og den første øvelse her, der bliver vist, det er en rygøvelse, der hedder Bend Over Row. Og den laver jeg ved kablet. Man kan også lave den med stang. Jeg holder underhåndsgreb på selve den stang, der er tilknyttet kablet. Og der rammer jeg en lille smule smallere ind på ryggen, så jeg får et endnu bedre squeeze. Jeg sørger for, at ryggen bliver holdt rank, brystet frem, når jeg trækker tilbage og får det squeeze om i ryggen. Og min ben er godt ned i knæ, så jeg ligesom holder min balance bedre, og jeg ligesom stabiliserer hele min kropsvægt. Ja, næste øvelse er en øvelse, der hedder face pull, og der bruger jeg et reb, som jeg har hæklet på kablet, og så ellers så trækker jeg bare ned mod mit ansigt. Jeg plejer at sige omkring mund og næse, deromkring, og så trækker jeg ellers bare tilbage, og så kan man mærke det der naturlige stop, der automatisk kommer, når man trækker tilbage i tåret. Jeg har valgt at placere min ben en lille smule opad kabelstativet, for ligesom at komme en lille smule længere tilbage med min ryg, når jeg trækker imod mig. Det kan jeg personligt rigtig godt lide. Man kan jo selvfølgelig også bare vælge at placere sine fødder på gulvet, og det har ikke så meget at sige. Altså øvelsen bliver ikke mindre god af den grund. Så ja, vælge, udforske, hvordan og hvorledes I bedst kan lide øvelsen, og ellers ja, så giver jeg i kast med den. Den er super god. Og den her øvelse, der kan I se, at der bliver ramt en lille smule højere. Det vil sige, at det er den øverste del af ryggen, der bliver lidt mere aktiveret i den her øvelse. Hvor i de andre to øvelser, der er det lidt mere den brede ryg. Altså en lille smule længere nede. Og den sidste øvelse, jeg vil vise jer i dag, det er en øvelse, der hedder Lat Pull Down. Den laver jeg ved kablet også. Det bliver simpelthen tre øvelser, jeg laver kun ved kablet. Men ja, hvis I kigger rigtig godt efter, så kan I se, at jeg roterer i mit håndled. Jeg starter med at holde håndledet udad mod mig selv, og slutter med at holde håndledet ind mod mig selv. Og på den måde føler jeg, at jeg får et bedre squeeze om i ryggen. Men ellers så skal man jo selvfølgelig bare sørge for at holde sig selv stabiliseret, så man ikke roterer med op, når vægten stiger til værs. Sørg for at få brystet godt frem, så ryggen kan aktiveres endnu mere. Igen, det er variation. Man kan også lade være med at rotere i håndledet. Jeg kan personligt rigtig godt lide det, fordi jeg synes, jeg får et bedre squeeze om i ryggen. Det var simpelthen de øvelser, jeg havde til jer i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I har nogle spørgsmål omkring de her øvelser, så skriver I jo selvfølgelig bare til mig nede i kommentarfeltet. Men ellers, så må I have det rigtig godt. Vi ses i min næste video. Hej hej!